Ja, vi har så valgt at lave en fortolkning af vers 82 til 230. Og jeg vil starte med at fortælle om vers 82 til 104. Ja, og hele det her stykke her, det handler sådan om deres vej til Kyklopernes land. Og efter 9 dage til vands med blæst, kommer de den 10. dag til Lotofagernes land, hvor de får sådan noget at spise og drikke. Derefter vælger Odysseus 2 mænd og en herold, som er en budbringer af en art, som skal finde ud af, hvilket folk, der lever på denne ø. Ja, og mændene møder så de der lotofagerne, og de giver så mændene sådan noget, en lotos, som er en blomst, som gør, at mændene får en slags adrenalinkick, der gør, at de ikke har mulighed for at give beskeden tilbage. Og Odysseus tvinger så de her mænd ombord på skibet bagefter, hvor de så sejler afsted. Og efter det her, så kommer de så til Gedeøen, som er et uciviliseret samfund, hvor de overnatter en nat, hvor de så derefter næste dag jagter geder. Og hvert skib nedlægger 9 geder, og Odysseus nedlægger 10 alene. Ja, og man føler her, at Odysseus han stræber efter anerkendelse og at sætte sig selv i bedre lys, ved at, at det er fra hans perspektiv, og han virker kløgtig her, i det han selv er nedlagt 10 geder. Ja, og næste dag der sejler Odysseus skib til Kyklopernes land, mens resten af mandskabet bliver tilbage på Gedeøen. Odysseus udvælger så 12 mænd, som sammen med ham skal gå i land ved Kykoperne, og med sig så tager han vin og en sæk med mad med. Odysseus han nævner, at der er en masse ting han har fået af Maron, søn af vinguden, og det viser også, at han har status her. De kommer så til Kyklopernes hule, som er tom, og derefter så beder Odysseus mænd om lov til at tage den her kurv med ost, og sidenhen Kyklopernes geder og lam. Og Odysseus han giver sådan så lov til det, i det han gerne vil se den her kyklop. Og her viser Odysseus også blandt andet, at han er ansvarsfuld og omsorgsbevidst overfor hans mænd, og ja, han får den her heltestatus i form af, at han træffer de rigtige valg, og han har styringen over hans mandskab.